ET Car Wash er et anlæg, som renser vaskevandet fra bilvaskehaller. Det, der gør, at ET Car Wash er helt specielt i forhold til andre, det er, at vi kan genbruge op til 99% af vandet. Vi har nedsat deres forbrug fra 150 liter per bilvask til 3 liter per bilvask. Det, der har været humlen, det var at kunne producere den til den pris, som bilvaskehaller vil betale for at få recyclet. Anlægget koster ikke mere end vandet gør. For kunden der er det et rigtig godt forretningskoncept. Altså i Danmark er der 2400 vaskehaller. De 1000 af dem vil med fordel kunne have sådan et anlæg. Man kan rent faktisk spare penge ved at bruge ET Car Wash. På 3 år har man tilbagebetalt anlæg, og derefter så er det direkte bundlinje. De sparer løbende omkostninger, men også alene i etableringsomkostningerne kommer de til at spare rigtig mange penge. I Tyskland er der ca. 15.000 vaskehaller, som det her det kunne være relevant for. Så der er et stort perspektiv i det. Ved at tage hånd om naturen får vi et bedre produkt i sidste ende. Det vil sige, at vi lukker for kloakken og lukker for tilløb af kommunalt vand. Det er den bedste bilvaskebranche.